Det er Røg, han markerer med. Derefter kommer Antin. Ej, det er modtaget. Nu får han good hit. Derefter kommer Antieren. Nej, 035. Det der var sket der, det var markering af Røg fra flyet. Efter så vil han strafe området. Slut. Ja, 5 også, det var korrekt skift. Hvad siger du? Jeg spurgte bare med, det var korrekt, at det var Motel, der skød det. Nej, det var ikke Motel. Eller med flyet, der skød, ja. Det var cool nok, det var raketter, der landede der. Er det det? Det er Røg, vi skyder med der. Okay, flere den hot nu. Hvis der er død, det kommer nord. Okay. Under 5 sekunder tror jeg, der er til den skyder nu. Det er gæt. Men sådan har det været de andre gange. Vi får ikke noget varsel. Ja, den har lavet cleared hot nu, så panik. What the fuck, man? Det er ærgerligt, den er så højt op. Ja, tak. Og det var meget, der lige fik en lille chok der. Jeg fik ikke, om han skulle have en tur til. Re-attack. Ja, 9-0. Jeg har selvfølgelig riggen for 2 mand med kamera. De skyder en gang til. Slut. Fuck, det er sindssygt fly, det der. Det er meget vildt, men man hører det først, og så kan man bare høre det der bagefter. Så man skyder bagefter. Ja. Men er det først? Hvad fanden er det? Altså er det 2 gange lagen? Han har cleared hot igen nu. Ja,